Et gavlmaleri på Christiania blev pillet ned i 1997, og siden har det stået opmagasineret på et lager. Men nu har Nationalmuseet besluttet, at det skal indgå i samlingen. En verden præget af fred og harmoni. Det er hippiekulturens drøm, og billedet her er Marianne Rødvalds fortolkning af drømmen. En fortolkning på omkring 12 gange 7 meter. Hvad tænkte du dengang, du malede det her maleri? Så her tænkte jeg. Når tonerne æbber ud, lyder forklaringen. Så gerne gøre et maleri, som bringer sammen verdens religioner, fordi det har været så mycket, stadigvæk er mycket krig over religion. Penselstrøgene lavede Marianne Rødvald på store plader i 1973. I mange år prydede de religiøse symboler regnbuehuset på Christiania. I 1999 overtog en gruppe rockere huset, og pladerne blev revet ned i nattens mulm og mørke. Kunstneren nåede dog at redde pladerne, der indtil for nylig stod opmagasineret i et pakhus i Rødovre. Nationalmuseet har jo altid været interesseret i at dokumentere Christianias historie. Man kan sige, at Nationalmuseet har i forvejen erhvervet en hashbåd fra Pusher Street, før den blev ryddet. Og nu har vi så hvad skal man sige, den modsatte side af yderpunkten i Christianias historie. Vi har hippiedrømmen. Islam er symboliseret i form af hjertet. Buddha er her, og det samme med Jesus. Men han får ikke lov til at se ud som første gang, hun malede ham. Jeg skal måle honom lidt mørkere, lidt mere mandlig, lidt mere attraktiv. Just like Mary Magdalena wanted him to be. Yes. Marianne Rødvald regner med, at arbejdet med at genskabe det store maleri tager omkring 2 måneder. Marianne Rødvald har doneret maleriet. Det er Hermod Landungs Museumsfond, der betaler de ca. 400.000 kr., som restaureringen koster.